Hej og velkommen til i dag. I dag skal vi lave lidt anderledes på kanalen. Håber I vil tage godt imod det, men vi skal i IKEA. Og hvis I godt kan lide sådan noget her, hvor jeg tager andre steder hen, må I meget gerne skrive det ned i kommentaren. Og like videoen. Jeg prøver at se, om jeg kan ramme 5 likes. 5 likes. Jeg håber, vi kan det. Men håber, det bliver en god video for jer, og nyd den. Ciao. Hey folk, så vi kommer til lidt stort, så lad os bare se, om kommer derind, og det regner. Men lad os se, om kommer derind. Ses. Okay. Inden IKEA, og det er lidt fedt. Det er faktisk meget varmt sådan. Og så prøv at se. Det er bare så fedt. Altså, design. Så skal vi bare lige se, så går vi lidt rundt herinde. Det er mega fedt. Og så er der rulletrapper. Det er bare det bedste. Men ja, så vil jeg bare lige se, hvordan det er herinde. Og glemte at sige, at det er en 24 timers channel. Vi skal overnatte herinde, mand. Det kan jeg godt. Jeg gør det i hvert fald. Jeg sagde, det var en 24 timers channel. Så vi skal lige finde, hvor vi kan overnatte. Der er nogle dejlige puder lige her, så dem kan man måske tage og gå ud på lageret, og så gå helt op. Eller en dejlig seng. Sådan noget morgenmad. Måske. Okay, jeg skal nok finde det. Og så prøver vi bare at finde det. Shit, det er så bedst ud, mand. Lige bedst ud, det så. Mega bedst. Men ja, jeg finder det. Så, men. Sidste video, bror og søs. I har virkelig taget godt imod den. Det må I. Altså 5 likes og 35 visninger på under en dag. Det er altså respekt. Tusind mange gange tak. Mange tak. Og så jeg fik 2 abonnenter på den video, jeg lavede. Så jeg er mega taknemmelig. Mange tak. Jeg har fundet et godt sted til IKEA. Så jeg kan aflægge mine planer, du ved. Sådan over 24 timer, så jeg skal lige ind og tjekke, hvor vagterne går. Er det meningen, at en laptop kan gøre det her? Ja. Det var det. Jeg tjekker det senere. Fars kæreste vil købe sådan noget her. IDK, jeg ved sgu ikke, hvad det er. IKEA. Ingen sponsor. Ja, det er sådan noget juleløg, hvor man kan køre rundt på det. Jeg forstår ikke, hvad det der er. Det er sådan noget. Shit, en udsigt fra IKEA, mand. Står det. Det er det noget der. Ja, okay, det er sådan for ude. Der er en god udsigt. Jeg tror ikke, IKEA var så høj. Og så sådan nogle små tændstikmænd dernede. Nej. Alt for lille. Hvad er udsigten? Nice. Okay, vi skal have masser af det her. Vi tager overnatning. Ned med det. Okay, drenge og piger, som I nu kan se, så er vi kommet ind i lageret. Så jeg ser lige, hvor der er sådan noget blødt stof, og lige da jeg puttede alt det der ned, så kom der en vagt og sagde, hvad laver du? Og så sagde videoer. Og så sådan blev hun mega sur sådan noget. Jeg tog alle mine dyner, så det bliver ret svært at overnatte hernede nu. Så jeg prøver stadigvæk, men peace out. Jeg optager en video, hvis jeg finder noget. Drenge og piger. Jeg tror, jeg har fundet noget. Okay, prøv at se her. Det er også her, ikke også? Så kan man kravle op her. Og så kan jeg bare gå helt op. Ja, dem gør så. Og så mødes vi op. Hey, drenge og piger, jeg er deroppe nu. Ret scary, ikke også? Jeg kan bare se noget af de der vagter, der bare går. Og så har jeg ikke ting at sige. Clickbait. Jeg er stadigvæk her. Ingen 24 timers channel. Det er bare en normal IKEA-video. Sorry for simpelthen. Det er rent, men jeg vil lige gå hen og spørge en vagt. Sådan en, der går rundt og sådan noget. Og spørge, hvordan de synes, det er. Og folk laver 24 timers challenge herinde. Fordi jeg tror, jeg har set 3 mennesker gøre det herinde.
eller folk. Så jeg fik prøvet. Jeg spurgte en vagt, men han sagde, at det havde jeg desværre ikke tid til, så jeg skulle hen og spørge informationen. Og det ved jeg ikke lige helt. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg gør lige nu. Jeg overvejer bare sådan lidt at stoppe det der med at spørge, men jeg bliver ved. Jeg bliver sådan lige ved sådan lidt tid og spørge nogle andre, men peace out. Håber jeg finder det. Ses. Jeg har lige fundet ud af noget sygt. Jeg må ikke engang filme herinde. Jeg skal have tilladelse. Og det har jeg ikke, så det er sådan lidt weirdo. Hvorfor skal man have tilladelse? Jeg vil jo interviewe den, hvorfor der er folk, der laver 24 timers challenge herinde. Så, og hvordan de reagerer til det, så er det sådan lidt mærkeligt. Jeg tænker bare, fuck, jeg håber ikke, jeg skal slette alt det her. Jeg har brugt mega lang tid på det. Og så vil jeg prøve at redigere den for første gang, sådan en klip i den. Så det kommer sikkert til at blive rigtig godt. Men jeg vil lige se, hvordan det går. Men det er også sådan lidt mærkeligt. Så spørger han, så siger han, det må jeg faktisk ikke svare på. Du må faktisk heller ikke filme, så jeg slå og sluk. Og jeg tænkte mig, fuck, okay. Så sagde jeg bare, hej, god dag. Men ses. Jeg siger til dig, dem. Bye. Det var sgu meget fedt at være i IKEA. Men jeg vidste sgu ikke det til sidst. Det var bare mærkeligt. Så er der sådan en dejlig lille... Og det var klart. Og så drejer man lige rundt. Ej, det kan man sgu ikke. Prøv igen. Oh shit. Too much. Hvor fuck er de gået hen? Så ekstra. Det var en dejlig god dag. Jeg synes, det har gået meget godt. Hvis jeg skulle vælge 5 ud af 10 stjerner. Fra 0 til 10. Så tror jeg havde valgt 7. Men fordi man skal have tilladelse. Det er sådan lidt mærkeligt. Det står jeg sådan. Men tak til IKEA. Det har været en meget god dag. Vi har brugt 2 timer derinde, maybe. Ja, det er omkring. Men jeg håber, I vil like videoen. Subscribe, del, kommenter. Forslag til andre steder, jeg kan gå hen. Bare ikke i sådan en zoologisk have. Eller maybe. Men sådan... Ja. Udlandet for eksempel. Men så skal vi tage hjemme, og jeg tror, jeg vil filme lidt hjemme. Men fordi vi lige skal på Mac'en, så bliver jeg sådan 100 meter derfra. Så siger dreng og piger. Tak for en god dag. Så er jeg på Mac'en. Eller jeg taber den. Lækker.